Men inden da, Annette, der vil jeg bare lige super gerne lige fortælle noget, og nu er Sara her jo også, at vi har fået gang i vores konference igen. Fremtiden Live, 25. august i København. Vi har lige nu sådan en arbejdstitel, den er ikke helt klar, men sådan noget med retuning i en krisetid, organisation, ledelse og hverdagens praksis. Hvor vi jo tænker på alt det, der er sket med corona og krig og stigende energipriser og usikkerhed på arbejdsmarkedet osv. Så vi laver en konferencedag omkring det tema. Vi skal lige have den skåret lidt mere skarp, og vi skal lige have noget på. Annette, kan I møde igen til den konference sammen med Sara, som også er her. Og så har vi en, der hedder Carsten Lützen, som er en agil coach, der handler om, hvordan er det at være løsningsfokuseret, når man er i en stor organisation. Og så har jeg været med i sådan en studiegruppe sidste år, med nogle internationale folk, Susanne Burgstaller, Marika fra Finland, Jonas Sverige, Anton Belgien og Mark McCurgo, som måske nogle af jer har hørt om, i sådan noget med, hvordan får man løft ind i organisationer. Og det bygger jo meget godt med, hvad Annette taler om, omkring ledelse. Og de kommer ikke fysisk, men de vil lave sådan en online præsentation for alle folk, der er i rummet. Men alt andet bliver, og det her vil være på engelsk, men alt andet vil være på dansk, og det vil være fysisk, det er inde i Kødbyen. Det er oppe på toppen, hvis du melder dig på, og pludselig synes, det her det der er en dødssyg konference, så har de en fantastisk tagterrasse, du kan hænge ud på hele dagen. Og vi har bestilt solskin. Så det var lige, du kan finde den inde på LinkedIn, og både Sara er vildt god til alt det der med sociale medier, og bræller ud over det hele. Og i år, der har vi fået ekstra med, en der hedder Nette Guldbrandsen, så vi er 3 til at organisere det. Og vi glæder os vildt meget til at kunne mødes fysisk igen til en hel dag, og kunne drikke kaffe med hinanden, og måske i slutningen også lige lidt glas vin, og så bare snakke alt muligt løsningsfokus. Og ikke online, virkelig bare i det virkelige liv. Det var lige reklamedelen. Og Annette kender jeg faktisk ikke særlig meget. Jeg har mødt hende, eller egentlig lært hende at kende sådan forholdsvis for nylig. Også igennem Sara. Det lader til, at Sara, hun er katalysator for mange ting. Men det der med at være leder, og faktisk har 30 års ledererfaring, og faktisk har brugt, og det var, vi sad og spiste sammen en dag, og så gav hun mig et stikord, det der med, hvordan kan man egentlig bruge den løsningsfokuserede tilgang, hvis man er den eneste, der er det i organisationen. Eller hvis man, altså på ledelsesplan, hvordan kan du så stadigvæk prøve at være løsningsfokuseret, selvom de andre ikke er der omkring dig, og så få det bedste ud af det. Og så tænker jeg, okay, hallo, hende der skal vi lige høre lidt mere om. Og derfor har Annette heldigvis sagt ja til at bruge en time sammen med os i dag, og forklare lidt, hvad hendes erfaringer er. Og jeg håber meget, at vi kan få tid til sådan undervejs også at spørge ind. Hvis jeg prøver at se, om jeg kan styre, nu skal jeg styre hendes PowerPoint også. Eddermame. Du kommer på en hård opgave, Jesper. Det kan jeg bare. Og jeg vil holde øje med chatten også, hvis I har nogle spørgsmål undervejs, og ellers så prøver vi i fællesskab at finde nogle naturlige pauser, og det, Annette ved det selvfølgelig også, og lige stoppe op og så sige, er der nogle spørgsmål, er der nogle ting, enten afklarende, men også nogle refleksioner over det. Jeg kunne godt lige tænke mig at høre, inden vi starter, hvad er jeres erfaring med løft? Er I alle sammen sådan nogle løsningsfokuserede hajer, der kender den der tilgang? Og jeg tænkte, hvis vi lige gør det kort, I skal gøre det sådan fysisk, I skal finde jeres hånd, lægge jeres hånd ned i bunden af jeres billede, så vi alle sammen kan se. Det er 1, og det vil sige, at jeg har nogen som helst anelse om, hvad den løsningsfokuserede tilgang er. Jeg aner ikke engang, hvad navnet betyder, eller hvorfor det hedder sådan. Og 10, det er, at jeg ved alt, hvad der er værd at vide, så jeg er virkelig spændt på, om Annette overhovedet kan overraske mig. Hvor er det, du ligger hen i dit kendskab til løft? Sådan cirka. Okay. Så vi har Dina, som er helt dernede i bunden, og hun er faktisk min kusine, og jeg har prøvet at jernvaske hende lidt sådan diskret, men når det sker til familiefester, så er det ikke ligefrem det rigtige sted at gøre det. Så det var bare lige for os, at Annette har en idé om, når hun fortæller nogle ting, så kan det jo være, og Dina, du skal simpelthen bare kaste dig ind og bare sige, det der, det forstår jeg ikke. Fordi der sidder åbenbart nogen, der ved lidt mere, så hvis der er et eller andet, hvor du siger, at jeg forstår ikke det udtryk, eller jeg forstår ikke det der, så må du lige bryde ind og lige få en hurtig forklaring. Godt. Så er vi herovre, og så vil jeg egentlig overlade scenen til dig, Annette, til at fortælle, hvem du er, og styre resten. Du siger til, når jeg skal skifte. Du kan lige lade det der stå et øjeblik, fordi så kan jeg bare lige bare indlede ved at sige, at
det er ikke kun dig, Dina. Jeg tænker, at alle siger bare til, når der er noget, man ikke forstår. Jeg markerede selv sådan lidt i næsehøjde, eller hvad man kan sige, og jeg tænker, at nogle gange er vi alle sammen på beskeden, men omvendt, så har jeg det jo også lidt sådan, at man bliver jo aldrig færdig med det her løft, så hvordan kan man ligesom vide, om man er nået toppen eller ej? Altså, så jeg tror bare, at alle skal bare spørge og sige og gøre, og I skal endelig gøre det højlydt, eller med armbevægelser, eller et eller andet, fordi jeg ved med mig selv, at jeg kan meget nemt komme til at snakke derudad, så afbud endelig. Der er jo det særlige ved løft, at i hvert fald om noget, så er det ikke noget, man kan skabe sig sådan helt alene. Man er jo sådan set nødt til at gøre det sammen med nogen. Og derfor så kan man sige, at sådan et arrangement som det her er også lidt vanskeligt, fordi på den ene side så er tidsrammen jo sådan, at vi alligevel skal have lidt fart på, hvis vi skal lidt rundt om nogle ting. Og på den anden side kan man sige, så burde det jo være en fælles dialog, hvor jeg formentlig ikke ved ret meget mere om det, end I gør. Jeg har gjort mig nogle erfaringer med at bedrive ledelse i praksis. Men der er sikkert også mange af jer, der har prøvet at være medarbejdere, eller også har lavet ledelse med løft i praksis. Så jeg håber, at I bare afbryder. Du må gerne skifte. Ja, kom her. Yep. Fordi jeg tænkte i virkeligheden, så jeg tror ikke, vi behøver at gå ud i nogle rum her. Og det er jo igen også noget med tiden til at betragte. Men jeg synes alligevel, at det kunne være lidt skægt, bare at få nogle hurtige bud og billeder på, hvad er egentlig god løsningsfokuseret ledelse for jer? Har I set det i praksis? Hvad har I bemærket? Hvad kunne være det fede ved løsningsfokuseret ledelse? Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der sådan vil byde ind med et billede på noget, hvor I tænker, det er det, jeg forbinder med det, eller det er det, jeg har oplevet, som jeg synes var særligt, eller spændende, eller befordrende for nogen. Nu siger det faktisk det. Det er mærkeligt, det kommer ikke til at være længe. Jeg kunne pege på nogle indlysende frivillige, som jeg ved sidder i en ledelsesposition. Sanne for eksempel. Jeg kan da godt sige lidt. Jamen altså, jeg arbejder som teamleder i en familieafdeling for myndighed, og god løsningsfokuseret ledelse for mig er jo en ledelse, der får medarbejderne til at udvikle sig individuelt og i fællesskab til at løse deres opgaver med fokus på kerneopgaven. Det er jo en leder, der har fokus på, hvordan man styrker den individuelle og fællesskabet, og så er det også en leder, som er i stand til at hele tiden at udvikle sig selv med fokus på målet og udviklingen for området. Jeg kunne sige masser mere, men jeg tænker også, at andre skal bidrage ind i det. Ja. Jeg hører nogle af de andre også. Ja. Christian. Ja, jeg ser et billede af et meget, meget positivt menneske, der står med en værktøjskasse i hånden, og på værktøjskassen står der enkelthed. Det er det. Der står der hvad? Enkelthed. Ja. Altså det er noget fremadrettet positivt, og det er enkelt. Ja, det. Er der andre, der vil have et bud med? Jamen, altså, jeg prøver at lade være med. Der var forsinkelser på. Jeg hopper af igen så. Nej, vil du ikke først så, DB? Vil du virkelig? Ja, kom du først. Okay, jeg tror, der var hul i sovsen, fordi jeg kunne ikke høre andre end mig selv snakke. Så undskyld, at jeg afbrød. Men jeg hedder Dina Bergstrøm, og jeg er botilbudsleder og har arbejdet med socialpædagogik og ledelse i 20 år. Og har selvfølgelig praktiseret løft, altså det er jeg slet ikke i tvivl om, men måske ikke så inde i, hvordan er de lige konkret defineret alle sammen, men for mig, der er den her løsningsorienterede ledelse med både det individuelle og det fælles i fokus, altså der er et kodeord for mig i høj grad, altså mentalisering og mentaliseringsevne. Og når jeg skal definere mentalisering, så er det det her med en forestillingsevne, hvor man ikke kun kigger ud af og oppefra og ned, hvad er det, der fungerer, men samtidig evner at mentalisere omkring,
hvad der sker inde i en selv, og få afstemt det i forhold til mødet med andre mennesker, uanset om det er en borgergruppe, eller en pårørende, eller en kollega, eller en medarbejder, eller altså uanset om det er opad også. Så for mig, der er kodeordet i alt det her egentlig mentalisering. Tør jeg godt våge at sige. Ja. Nej, jeg ved om. Ja, jeg tror ikke, der er noget med. Så skulle du have det sidste? Jamen, jeg vil bare sige, at jeg kan virkelig godt, jeg kunne egentlig meget godt lide Sannes betragtning af det her med både den enkelte og gruppen, fordi det er jo også noget, det er jo ingen hemmelighed, at mig og Annette, vi har kommet til at nørde det her en del sammen, og det har vi snakket om, den der, kan man sige, skildring af, hvornår går man på individ, og hvornår går man på gruppe, så det synes jeg er mega fedt, det skal jeg spørge Sanne noget mere om. Men jeg er jo også rigtig meget til det, som jeg selv har fået lov at tale om på din lounge, Jesper, det her med at sætte rammen, og så slippe indholdet. Det der med at være bevidst som leder om, hvor skal man styre, og hvornår skal man slippe. Eller styre og slippe kan være svære ord, men hvornår skal man guide, og hvornår skal man give helt fri til, at der kan komme input. Og der tænker jeg, der er sådan en ret signifikant karakteristik ved det løsningsfokuserede, at vi lige præcis arbejder ud for de vilkår og rammer, der er, og så slipper vi den ikke-vidende position fri, når individet skal motiveres bedst muligt i de forhold, den enkelte står i. Så det læner sig jo også lidt op af det her begreb, vi også kender fra Løft, der hedder listen, select and build, at vi lytter, vælger noget ud og bygger, så hvad går vi med? Men jeg tør slet ikke starte, fordi vi har snakket non-stop. Ja. Vi giver Annette pladsen i dag. Ja, præcis. Så fint. Altså, jeg synes jo, det er nogle rigtig, rigtig gode bud alle sammen. Altså, hvis man lige sådan piller lidt i det, så har I også refereret indbyrdes til hinandens bud. Men altså, det her med netop også, udover Sara lige samle nogle af kommentarerne op, så kan man sige, fokus på opgaven, synes jeg også er helt afgørende. Det her med at blive ved med at holde sit fokus der, hvor vi egentlig skal skabe noget. Ikke på alt det, der forstyrrer udenom. Enkelheden, synes jeg også, som Christian var inde på, altså der er noget ved Løft, der gør, at man prøver at holde det enkelt. Og prøver at rense det for noget af det, som ellers kan være forstyrrende og trække fokus væk fra det, som virkelig måske er det vigtige. Jamen, jeg synes, der var mange gode bud, og i hvert fald også det her med at afstemme sig, er jo også helt afgørende vigtigt. Jeg synes, det er skægt, fordi at hvis, Jesper, hvis du lige trykker på knappen en gang, så gik jeg lige ind på Væksthus for Ledelse for at sige, hvad skriver de egentlig om, hvad god ledelse er? De har 10 punkter for, hvordan ser de gode ledere ud. Og dem har jeg lige listet her. Og udover, jeg vil sige, at jeg synes, de har udviklet sig hen over årene, og er blevet lidt mere interaktive, eller hvad vi nu skal kalde det, så er de måske stadigvæk lidt kedelige, hvis man nu skal være ærlig. De rammer noget af det, som selvfølgelig også er en del af det at være en god leder. Men stadigvæk har mange af dem fokus på lederen selv, og ikke på lederen som en del af noget. Og som den, som i virkeligheden, som jeg har skrevet lidt op for oven, hvis man tager ordet at lede, så handler det jo i virkeligheden om at føre, eller vise, eller gøre, eller handle, eller belejde nogle store hen. Og jeg synes jo, at lederens helt store opgave, det er jo at skabe følgeskab på det, vi skal gøre sammen. Altså, at det er der, man får sat sig i spil. Ikke fordi man selv er verdens bedste leder, men fordi at man kan se, at man har verdens bedste medarbejdere. Det der med at kunne se noget andet end sig selv, synes jeg jo i virkeligheden er en helt afgørende ledelseskompetence, eller hvad vi nu skal kalde det. Og tit er det bare sådan, at når vi skal liste op, hvad en god leder er for nogen, så bliver det sådan noget, han er eller han gør. Så meget har med lederen at gøre, og mindre har at gøre med alle dem, vi har noget sammen med. Alle dem, der skal være med til at lykkes med det, vi skal skabe. Og derudover, så er der jo så det helt tredje perspektiv, og det er, hvad er det egentlig, vi skal skabe? Og derfor kunne jeg godt lide, at det her med fokus på opgaven kom med også. For jeg synes jo, det er en af de store udfordringer, når man møder organisationer rundt omkring. Det er det her med at holde fokus på opgaven. Hvad er det egentlig, vi er sat i verden for? Og hvordan bringer vi vores kompetencer og vores ressourcer hen i retning af at kunne gøre det,
som opgaven forberedes. Så for mig handler det rigtig meget om, blandt andet også at få skabt rigtig god plads til de borgere eller samarbejdspartnere, eller hvad det nu er for en organisation, man er. Men at der bliver rigtig god plads til dem, det handler om. Og at vi på den måde også betragter ledelse som noget, der kan kanalisere, eller hvad vi skal kalde det, at der bliver plads til den enkelte, som har opgaven, den, der står tættest på opgaven. At vi er nysgerrige på de bud, der ligger der, at vi udforsker, hvad vedkommende gør, som virker, og så man kan komme til at gøre mere af det. Fordi det er jo noget af det, løftet også handler om, kan man sige. Og der savner jeg måske stadigvæk, at når vi snakker god ledelse, at vi snakker lidt om noget med, hvad ledelse gør, mere end vi snakker noget om, hvad lederen gør, eller hvordan lederen er. Nå, det er jo sådan en lille tidsspring. Altså, fred være med det. Som sagt, så synes jeg, at den her liste, den har udviklet sig over årene, og de her bullets er i hvert fald bedre, end de har været til. Lad os bare springe videre, Jesper. Ja. Annette, har du et par høretelefoner inden for rækkevidde? Lyden er lidt dårlig. Nej, jeg simpelthen ikke. De er gået i stykker, så jeg er lidt der. Så kører vi videre. Kan jeg gøre noget andet? Skrue ned for min lyd eller noget? Måske sidde lidt, det ved jeg ikke, sidde lidt tættere på computeren måske, det ved jeg ikke. Ellers kører du bare videre. Okay, jeg prøver. Den her slide er jo formentlig kendt for jer alle sammen. Det er basic i løft. Og jeg tog den med, fordi jeg tænker, vi behøver egentlig ikke at snakke så meget mere om, hvad der ligger i løft. Det her gør faktisk det meste. Og nu er det jo bare et udpluk, og der er jo rigtig meget andet, og Sara nævnte også før et andet statement, eller hvad man skal kalde det, som kunne virke i den her sammenhæng. Så selvfølgelig er det jo ikke for at underkende, at der ligger rigtig meget andet. Men lige det her, tror jeg, det bringer en rigtig godt på vej. Og så er jeg faktisk selv der skrevet fokus på opgaven, fordi jeg stadigvæk synes det her med, at der bliver nødt til at være retning på det, vi laver, og det er opgaven, der bliver retning. Og nogle gange, så har jeg oplevet, at vi kan blive så grebet af at arbejde med løft, at vi løfter rundt i Malaysia, hvis man kan sige det på den måde, men lidt glemmer, hvad er det egentlig for en opgave, vi står med. Så jeg vil sige, altså det her med, hvis det virker, så bare bliv ved med at gøre det. Lad være med at lave det om. Gør det igen og igen. Gør noget mere af det, hvis bare det virker. Og hvis det ikke virker, så gør noget andet. Altså det er jo sådan helt grundlæggende den ene vej ind. Og så kan man sige, noget af det andet, som jeg synes er rigtig afgørende for at bevæge sig ind i løft, det er det her med, at man behøver ikke at forstå de problemer, der er for at kunne løse dem. Man skal være klar over, at det, man giver opmærksomhed, det får man mere af. Og så kan man sige, måske vigtigst af alt, små forandringer skaber store forandringer. Det kan jeg rigtig godt lide. Det her med at lade være med at tro, at vi hverken har kompetencen eller evnen til at ændre det hele på en gang. Men have tålmodigheden til, at de små skridt, som den pågældende borger, eller den medarbejder, eller den samarbejdspartner gør, er gode, fordi alle små skridt skaber forandring. Og vi kan ikke vide, hvor store skridt vi kan gå, men vi kan fodre, at vi går, eller hvad man kan sige, vi kan inspirere til, at vi er ved med at gå. Og det kan vi gøre med de små ser hele tiden. Så jeg tænker, hvis man sådan vil gå løft ned, så kan man nøjes med det, så kommer man et godt stykke ud af vejen. Det bimler og bamler lidt. Du må gerne skifte, med mindre at det er bimlet, fordi nogen gerne vil sige noget om det her. Der er lige en, der er logget på, men I skal bare afbryde, hvis der er spørgsmål. Ja, endelig afbryde. Så vil jeg bare lige lave sådan et eksempel, fordi jeg kom på et tidspunkt til en arbejdsplads, hvor jeg oplevede, at alle de ledere, der havde været der, de var blevet fyret, og mange af medarbejderne var langtidssygemeldte, og rigtig mange andre var på vej væk fra organisationen, og alle de samarbejdspartnere, der var ude omkring, var vældig frustreret over, at organisationen ikke løste sine opgaver. Og når jeg sådan kiggede på cheferne og spurgte, hvad skal vi egentlig her, så fik jeg egentlig bare at vide, at jeg skulle implementere børn-unge-strategien, og ellers så kunne jeg næsten gøre, hvad jeg ville. Og alle de der store visioner, eller kæmpe forventninger, eller hvad man nu skal kalde det, som man møder, når man sidder i en ansættelsessamtale, de var bare væk.
Pludselig så var der egentlig ikke rigtig noget, jeg skulle, og det var egentlig lidt underligt. Medarbejderne, synes jeg, de var vældig dedikerede og engagerede, men fuldstændig frustrerede, og anede ikke, hvad de måtte, eller kunne, eller skulle, eller hvorfor de i virkeligheden var der. Altså, de flaksede rundt imellem, og lade sig drive af invitationer, eller hvad vi nu skal kalde det, fra samarbejdspartnerne, som måske var helt i øjet, men egentlig ikke kunne skelne mellem, hvad der var godt og skidt at gøre, og var vældig frustreret ind i ikke at have de der rammer at være i. Og så kan man sige, at samarbejdspartnerne, de havde jo allerede sagt det her med, at de havde tålmodighed med, at de tænkte ikke, at den organisation kunne bruges til noget som helst. Det jeg bemærkede i al den snak, det var, at der var ingen, der snakkede om, hvad det var, de egentlig ønskede sig. Og det kan man sige, det er jo noget andet, der kendetegner løft. Det er det her med at fokusere på det, vi gerne vil have. Altså den ønskede fremtid, hvad er det? I stedet for måske netop at blive ved med at taste rundt i de problemer, som vi hele tiden kan se dukke op foran os. Fordi når vi så begynder at begrave os i dem, så får vi bare mere af det. Og det er jo egentlig ikke det, vi vil have. Vi vil gerne have noget helt andet. Så man kan sige, drømmene og ønskerne og forestillingerne og de vilde fantasier om, hvad der kunne være godt at gøre, det er dem, vi skal være nysgerrige på. Og derfor er det faktisk også ærgerligt, når man kan registrere det her med, at når man først er blevet ansat, så forsvinder visionerne lidt igen. Fordi de burde jo være drivende eller trækkende for det ryg, der så skal ske i sådan en organisation. Du må gerne skifte, Jesper, og I må gerne spørge. Når man kommer sådan et sted, så bliver man jo nødt til ligesom at finde ud af, hvordan kommer vi ud af den der form for suppedags, man lidt er havnet i. Og lige præcis i det tilfælde, så tænker jeg faktisk, her der er det hele så meget i udu, at det faktisk er rigtig vigtigt at stille sig op og stille sig til rådighed. Ikke fordi jeg vil bestemme, hvad vi skulle, men fordi at der var brug for noget at spille op af. Der var simpelthen ikke nogen rammer, der var simpelthen ikke noget, det vi skal. Og det er enormt frustrerende som medarbejder at være i en organisation, hvor der ikke er nogen, der peger retning ud. Der er ikke nogen, der er hjælpsomme med at lægge trædesten ud, man kan bruge på sin vej til opgaveløsningen. Så vi lavede et fælles møde. Jeg startede det inden sommerferien. Vi lavede et fælles møde inden sommerferien, og igen et møde efter sommerferien. Og der var det rigtig meget, der sagde alt muligt. Og det har jeg faktisk ikke prøvet andre steder. Det er egentlig derfor, jeg nævner det her, fordi det var bare en anden måde at komme i gang på, men en sjov måde. Men det her med at komme til en organisation, hvor man er, kan man sige, så forstenet af at have været i en nedadgående spiral så længe, det kræver faktisk noget helt andet af ledelse, og det stiller nogle andre udfordringer op for det at være løft, fordi som regel, når vi snakker løft, er meget mere interesseret i at spørge til. Men jeg kunne ikke blive ved med at spørge, for jeg fik ikke nogen svar. Der var ikke nogen, der havde lyst til at sige noget. Alle var bange for at blive fyret, eller bange for den konsekvens, der kunne være i at lukke munden op og bekende på dør, eller sige noget om, men jeg prater ganske. Så det handler simpelthen om at få inviteret på banen ved at vise en ramme, man kan være i, en retning, man kan pejle efter, og nogle ambitioner om, hvor vi gerne vil hen. Og da det ligesom var overstået, så væltede det frem. Med masser af medarbejdere, som havde alt muligt godt at byde ind med, og som havde alle mulige sjove og anderledes måder at gå til opgaverne på. Og så kunne vi pludselig begynde at dele alle de der forskellige gode erfaringer, de havde på, hvornår noget virker, hvornår noget gør en forskel, hvordan man kan få følgeskab på opgaven, hvordan man kan få, i vores tilfælde handlede det meget om skoler og dagtilbud og forældre og børn, hvordan kunne man få alle de parter samlet, og hvordan kunne man tune ind på det, som egentlig var familiens ønske, eller der, hvor de gerne ville have hjælp til at komme hen. Så var det jo bare med at smøre ærmerne op, og så komme i gang. Men det var bare for at sige, at nogle gange, så ændrer tingene sig også fra det, vi er vant til, eller det, vi synes, vi plejer med. Jeg tror ikke, jeg har prøvet at starte en organisation på denne tidspunkt, hvor der var så let at bygge med, eller bygge på. Og det er en god erfaring, fordi at, det stiller også krav til, hvordan bliver man inviteret i sin måde at lægge sine egne ambitioner eller tanker frem. Hvordan kan man gøre det på en inviterende person? Sådan så man ikke kommer til at fylde det hele, men at man bliver noget, man kan spille op af.
Den her tror jeg lige vil springe over, fordi det har jeg lidt sagt noget om, men altså den næste kan vi bare bruge i stedet for. Fordi det målede ud i, vi havde en del møder, hvor det jo handlede om at få bragt dem alle sammen på banen, få dem til at drøfte i mindre og større grupper på kryds og tværs af funktioner og alt det her. Men det vi endte med, det var i fællesskab at forme sådan en form for arbejdsgrundlag, som ligesom kunne være det, man så kunne spille op af, og som kunne være det, der kunne frisætte nogle af alle de mange kompetencer, de havde. På det tidspunkt havde medarbejderne ikke arbejdet med løft, men der var rigtig mange af dem, der intuitivt havde måder at arbejde på, som sagtens kunne ligne løft, uden at de måske vidste, hvad løft var. Så vi prøvede at lave sådan nogle fælles rammer for, hvordan kan vi være med hinanden, hvis vi skal have noget af alt det her til at spilles på banen. Hvilke forventninger kan vi have til hinanden? Hvilke mål stræber vi efter? Hvad er det for en vision, vi har? Hvordan kan man have en vision, uden at det skal være den endelige vision, men bare noget, vi skal gå efter for en stund? Altså det der med at få dem til selv at være med til også at definere, hvad for en fremtid og hvad for en funktion, de gerne ville være i. Hvordan skulle de være for at være gode sparringspartnere for de forældre og børn og samarbejdspartnere? Det var en rigtig, rigtig sjov proces, vil jeg sige. Og jeg ved ikke, om det må i andre måder både være både en del af sådan en proces, eller være med til at lede sådan en proces. Og jeg synes igen, det der gør, at løfter særligt, det er, at man kan gå ind i det rum, uden at vide, hvad der sker, og uden at vide, hvor det skal lande. Og alligevel vide, at det skal nok lande. Og den ro, man kan bidrage med som leder, når man arbejder med løft på den måde, hvor alt er muligt, det er jo virkelig, når medarbejderne folder sig ud, og vi får alle mulige perspektiver med, som i en hverdag med meget styring forsvinder. Der er ikke plads til dem. Der er rigtig mange medarbejdere, der har sindssygt mange gode idéer til, hvordan man kan arbejde, også inden for rammen af løft. Men som holder meget lav profil, og enten bliver privatpraktiserende, og så får organisationen som sådan ikke glæde af den, kan man sige, kumulerede effekter vil være, når vi begynder at dele sig. Ja. Er der nogen, der vil sige noget her, inden vi sådan ligesom rykker et step videre? Jeg har bare et spørgsmål, Annette. Lige den her organisation, da du stod der og, kan man sige, begyndte at folde perspektiverne ud, kan du så huske, hvordan du synes, det var en god måde at håndtere alle de her forskellige rettede perspektiver, som jeg går ud fra, at du må have opdaget i sådan en organisation, der står der, hvor du møder den? Ja, altså jo i virkeligheden det der med måske fra start af at prøve at få afdækket, hvad er det egentlig, vi er her for. Altså få medarbejderne til at sætte rigtig mange ord på, hvad er deres oplevelse af, hvorfor er vi her. Og når man begynder at sætte de ord på, så begynder man jo også at, kan man sige, åbne op for nogle af de måder, man arbejder på. Og på den måde så lavede vi partnerskaber og sparringsgrupper og alt muligt, sådan, så man hele tiden var fælles om de opgaveløsninger, man havde i gang. Og på den måde så fordelt noget, hvad sker der, når vi arbejder på forskellige måder. Og der var jo rigtig mange, som faktisk uden at vide det arbejdede egentlig inden for rammerne af det. Og jeg vil sige, hvis man kan få skabt det der fokus på, at når du arbejder med løft, er det ikke dig selv, det handler om, så flytter man rigtig meget på en gang. Altså jeg vil sige, at der var meget i spil, som du siger. Der var også rigtig mange forskellige versioner af, hvordan ser vi i verden, og hvordan ser vi opgaven, og hvordan forstår vi vores egen rolle i det. Men jeg synes, det der med at fokusere på, hvordan skaber vi den fremtid, som andre ønsker. Ved at have det mål hele tiden. Hvad er det? Fordi der var mange, der var, altså helt ærligt, må jeg også sige, der var jo rigtig mange, der var sure på vores samarbejdspartner. Altså fordi de var jo også svære at samarbejde med. De synes, vi var svære at samarbejde med. Vores medarbejdere synes jo så også, at de var svære at samarbejde. Når man så begynder at sige, men hvad er egentlig ønsket? Altså hvad er den ønskede fremtid? Så flytter man fokus væk fra de der konfliktuelle uenigheder, der kan ligge både mellem medarbejderne, men også i forhold til de opgaver, man bliver budt ind i. Og så opstod der jo situationer, hvor
de som medarbejdere fik øjnene op for, hold kæft, der sidder nogle sjove folk herude. Og den energi, det giver ind i arbejdet, det gør jo i virkeligheden, at de af sig selv finder ud af, men det er jo sådan, jeg skal spørge ind i opgaven. Det er der, jeg skal blive ved med at fokusere, fordi så dukker der noget op, jeg kan arbejde med. Og det, jeg tænker ikke, at man kan lære det på anden måde, end virkelig bare blive ved med at prøve det. Og det her var jo, selvom det var en rigtig, rigtig svær situation for medarbejderne at være i, og det var også en svær opgave at komme til som leder, så var det jo ideelt på den måde, at der var faktisk ikke noget, der fungerede. Altså, så det var så nemt at arbejde med løft ind i den der kontekst, uden egentlig at sige, at det var det, jeg gjorde. Ikke? Da vi var kommet et lille stykke længere hen ad vejen, så satte vi så et ordentligt kompetenceudviklingsforløb i gang over 1,5 år, hvor alle medarbejdere i forskellige konstellationer og faciliterede og ikke faciliterede arbejdede med løft og de forskellige kernetemaer i løft. Og på den måde blev stærkere og stærkere i også sådan den, kan man sige, den faglige kompetencedel af det, eller hvad man skal kalde det. Altså det at føle, at man kan løfte, eller kender løfte, eller ved, hvad det er, man gør, når man gør det. Men i starten havde de ikke nogen fornemmelse af det. Men jeg synes, det der med at holde det op for dem og sige, jamen vi er her for opgavens skyld. Og når folk spørger os om hjælp til at løse en opgave, så kan det kun være deres ønskede fremtid, der tæller, eller hvad man kan sige. Ikke? Fordi vi ved ikke, hvad det er, det skal bære hen i retning af. Vi kender ikke barnet, familien, skolen lige så godt, som de gør. Så vi kan kun spørge til, hvad er det, I gerne vil have? Og det har været et kerneomdrejningspunkt i rigtig meget af det udviklingsarbejde, vi har lavet. Det er det med hele tiden at være nysgerrig på. Hvad er det for en ønsket fremtid, som vi skal være med til at skabe? Nå, det var et langt svar. Ja, Christian. Ja, tak. Super. Ja, den der slides, du havde der med, det hedder et fælles afsæt, hvor du jo har sådan set en knagerække af nogle områder, man skal ind og snakke om, og det her synes jeg er rigtig, rigtig godt, det der. Så jeg kan godt spørge dig om sådan lidt nysgerrig, når du kommer ind sådan et sted som der, havde de ingenting, var der ingen strategi, var der overhovedet noget som helst? Var det bare sådan en rådbutik, til jeg tænker lidt på, når jeg hørte det der? Ja. Altså ofte så har de jo en eller anden form for en strategi, nu har de jo formuleret, men der var intet, er det rigtigt forstået? Ja, altså selvfølgelig er der jo altid noget, ikke? Fordi der var jo en masse mennesker, så de mennesker bærer jo selvfølgelig noget med ind, men man kan sige, det var en organisation, som var meget topstyret, og i og med at alle lederne var væk, så var der faktisk ikke noget tilbage, fordi at den topstyring gjorde jo, at det ikke var noget, der boede i medarbejderne. De havde været vant til at løse opgaver for at tilfredsstille en ledelse, eller for at tilfredsstille en skole, eller hvad det nu kunne være. Men hvorfor de gjorde tingene, som de gjorde, det var ret usynligt for dem i virkeligheden. Så der var ikke, man kan sige, der var ikke en erkendelsesteoretisk viden i rummet om, hvorfor gør det, som de gør. Og derfor var der jo selvfølgelig også, kan man sige, både egentlig en meget hurtig stigende nysgerrighed og en lyst til at kaste sig ind i det her, fordi det pludselig blev tydeligt for dem, at når man kan faktisk gøre noget, der har med opgaven at gøre, som også ligger tæt på mig og min faglighed, andet end det, der bare er styring. De var vant til at tælle og måle og få skæld ud for ikke at nå og alt det her. Ikke? Så det var jo en helt anden måde at være medarbejder på, inde i et rum, hvor der pludselig var plads til at gøre sig umage med en opgave. Selv vurdere, om det her er noget, jeg vil bruge lang tid på eller kort tid på. Hvor tæt er jeg på at skabe den fremtid sammen med de samarbejdspartnere, som vi skal skabe. Kan de selv gå videre herfra? Altså alle de der overvejelser, som gør, at man bliver dygtigere også fra opgave til opgave. Dem havde de slet ikke været vant til, fordi opgaver var opgaver, de skulle bare løses, og de skulle bare gøres ensvært. Så på den måde var det faktisk ret tomt for ambition eller engagement eller viden om, hvordan gør vi det her. Og så var der selvfølgelig nogen, som var gamle i går, som havde arbejdet både før den ledelse, der nu var væk, før den, under den, og de gjorde bare som de var. Altså, og det er måske den største udfordring, det er at få fat i dem, fordi de er ikke parat til at slippe. De er skeptiske, de har rigtig mange dårlige erfaringer med sig med ledelse. Så der ligger en ledelsesopgave i at være troværdig ind i deres verden og deres forståelse,
have respekt for, at de er et andet sted, og lade være med at presse dem hen, hvor man selv gerne vil have dem, men blive ved med også med dem, og arbejde med, men hvad er så den ønskede fremtid? Hvis du arbejder på den her måde, og opgaverne er den her slags, hvordan kan vi så komme hen til en oplevelse af, at det gør en stor forskel? Men sjovt var det. Meget anderledes som sjovt. Jeg tænker lidt på, når du siger det der med dem, der har været vant til, for dem møder jeg jo også nogle gange, der har været vant til i årevis at køre det på deres måde. Og så er jeg enig med dig i det der, lad dem være lidt i fred, altså finde ud af, hvad er det, de gør godt, hvor er deres faglige stolthed, og så i virkeligheden også det der fokus, det kan jeg rigtig godt lide, du har fokus på opgaven, så siger, okay, når du gør, som du gør, hvilken forskel gør det for opgaven, når du løser den? Hvilken positiv forskel gør det? Så er det nemmere at vurdere og sige, jamen dem kan jeg så lade være i fred, mens jeg tager dem, der virkelig er motiveret og godt for det, og så prøve at lade det påvirke organisationen. Jeg ved ikke, hvad du vil sige, du gjorde, som du var rigtig stolt af i forhold til sådan en gruppe. Altså det er jo nemt nok, hvis man kan se nogen, der er nærmest naturtalenter inden for den løsningsfokuserede tilgang, så det var dejligt at lege det lidt. Men der er jo altid nogen, der har en anden type faglighed. Altså jeg tror måske, altså hvis jeg skal sige, hvad jeg gjorde, altså, og det er jo ikke nemt for nogen. Og jeg tror ikke, at det er nemmere for mig end for alle andre, men jeg tror, at det jeg gør hver gang, det er, at jeg gør mig sindssygt meget umage. Altså at umage er for mig et helt afgørende nøglebegreb. Altså at være tro mod det, jeg ved, kan virke, eller hvad man kan sige. Så når jeg tror på, at løft kan være det, der kan være svaret, så gør jeg så rigtig meget umage med selv at være eksemplarisk ind i det. Men også at være transparent med alting. Altså at være inviterende i forhold til alting. Fordi der er ingen tvivl om, at når man stiller sig på løft, så selvom vi helst ikke vil sige det, så er der også noget, der ikke rigtig virker sammen med det. Altså der er noget, der kan blive en hindring eller noget. Og det er jo ikke særlig løftagtigt at sige til folk, du er egentlig mere en hindring, end du gavner opgaven her. Det står man jo ikke at sige. Så det her med så at ture og invitere deres perspektiv ind, og så lad det være der. Og så lad dem selv opdage, at fuck mand, men nu kører jeg fast. Og så måske foreslå, kunne du prøve at gøre sådan her. Så det er også noget med at kunne spænde vidt som leder, altså at kunne have medarbejdere, der er mange forskellige steder, og som bevæger sig i mange forskellige tempi. Og jeg tror, det er måske også derfor, jeg har altid haft ret travlt som leder, det lægger jeg ikke skjul på. Men det har jo handlet om, at jeg altid synes, at når man er leder, så skal man være tilgængelig, når man er på arbejde. Men hvis man hele tiden skal være tilgængelig, når man er på arbejde, så er der rigtig meget arbejde, man ikke får lavet. Og det må man jo så lave på et andet tidspunkt. Men det har jeg ligesom levet med. Og til gengæld, så synes jeg jo, at gaven er enorm i forhold til at være så tæt på medarbejderne, at man også får lov at være en del af de udviklingsprocesser, de gennemgår, og deres succesoplevelser med de opgaver, de lykkes med. Altså det er jo en fornøjelse. Simpelthen. Så man får det tit for igen på en eller anden led, ikke? Men det er klart, at mens alt spiller på de helt høje navle, så kræver det fokus, og det kræver umage. Jeg ved ikke, hvad for et ord, jeg bedre kan finde, altså og så tilstedeværelse selvfølgelig, altså det her med virkelig at være der, ikke? Tag medarbejderne alvorligt, lad være med at tro, at man selv står på den grønne gren med løft der, og hvorfor kan de ikke bare flytte sig herover? Men være forstående i forhold til, at de måske har arbejdet i 20 år med noget, de synes, der virker. Og så give dem plads til at veksle noget af det med hinanden i en eller anden håndholdt proces. Det tror jeg er afgørende. Jeg har haft medarbejdergrupper, der har været ret store. I det her tilfælde, der var det knap 100, og i et andet tilfælde var det lidt over 200 medarbejdere. Der går meget tid med den enkelte, eller hvad man kan sige. Ikke? Men jeg tror stadigvæk på, at man kan gøre rigtig meget i fællesskab, fordi fællesskabet kan være med til at flytte en masse ting. Men der er også noget af det, der er nødt til at have sit eget tempo, hvor man som leder er nødt til at have styr på, hvor har jeg mine medarbejdere, hvor er de undervejs i deres respektive processer. Jeg ved ikke, om det var svar med.
Jeg tror, der er mange måder, man kan gøre det på, og jeg tror heldigvis, så har jeg jo heller ikke fundet de vise sten endnu, og det er jo det, der gør, at man bliver ved med at gøre sig umage faktisk. Fordi man bliver ved med at tænke, kan jeg gøre det her anderledes? Og det tror jeg i sig selv er en god drivkraft, det her med, og der synes jeg jo, at man får rigtig meget foræret i løft. Altså netop fordi man ikke har svaret, så bliver man jo nødt til at være nysgerrig hele tiden. Og den nysgerrighed, den kan man jo bruge på rigtig mange forskellige lederorganer i sit løft. Jeg kan rigtig godt lide det, du siger med dem, der arbejder på deres egen måde og bliver ved med at arbejde på den måde. Ikke at tvinge dem til at gå over i noget andet, men at vente indtil de selv oplever, at de måske lige, altså det har vi alle sammen prøvet, at vi ikke kan komme videre af en eller anden grund. Og så tilbyde dem, altså invitere dem til at prøve noget andet, bare for at prøve det, så de får den direkte oplevelse. Jeg synes, at det er en kæmpe stor forskel for, at man står i et undervisningslokale og siger, det her, det virker bare, nu skal du gå hjem og gøre det, og så til, at man virkelig konkret står og ikke kan komme videre og sige, nå ja, jeg har jo ikke noget at tabe, så kan jeg prøve det på den her måde. Og så få oplevelsen af. Det giver også nogle andre diskussioner, uanset om man er enig eller ej. Ja. I det. Og det giver også en anden gensidig respekt. Og det er jo lidt, som vi også snakker om før, det der med en lille forskel kan gøre en stor forskel. Så det her med som leder ikke at tro, at man kan flytte alle medarbejdere på en gang, og så er de glade og klapper i hænderne og tænker, det er fantastisk. Det kommer de aldrig til at tænke. Altså, selv med dem, der flytter sig hurtigt, vil der hele tiden være noget, man skal flytte sig med som leder. Og jeg tror, man er på arbejde hele tiden, men det her med at have tålmodigheden og bruge sin egen umage til også at give plads ind i nogle af de der processer. Og så hele tiden anerkende, at også når man arbejder på en anden måde end løft, kan man jo skabe noget, der virker, eller noget, der fungerer. Og det er jo fint. Kunsten er måske bare at få flyttet fokus for hvem fungerer det. Altså fordi jeg synes, jeg har haft mange medarbejdere, som synes, at alt er perfekt, fordi det fungerer for dem. Og det er sådan en anden udfordring, man kan have. Altså, jeg har arbejdet i mange forskellige konstellationer, nogle gange med og uden børn- og ungeafdelinger, og sådan lidt forskellige. Og nu er der også nogle her, der kommer fra noget af det. Så det er ikke for at pege fingre af den type af organisation. Det er bare for at sige, at jeg har haft erfaring med nogle børn- og ungeafdelinger, som arbejder meget regelbaseret og meget regelstyret. Og der kan det altså tage rigtig lang tid at flytte noget. Fordi fokus på de små forandringer jo også bliver mindsket, hvis det hele tiden handler om en selv. Holder jeg reglerne? Gør jeg det, jeg har lovet? Eller gør jeg det, jeg skal? Kan de få den her ydelse, eller kan de ikke få den her ydelse? Og det kan jeg bestemme det på det foreliggende grundlag. Kunne jeg være mere nysgerrig og måske finde ud af, at det kunne de egentlig godt, hvis jeg havde været mere nysgerrig. Der er hele tiden noget, der er til debat, eller som kan flyttes med. Og der tror jeg bare, at god ledelse og mindre styring er hjælpsomt i forhold til også at arbejde med. Jeg synes, der er for meget styring, hvis jeg skal helt ærlig, rundt omkring, når jeg kommer rundt. Det har altid været. Der bliver mindre af det måske, jeg ved det ikke. Men det er der stadigvæk. Og det gør sgu ikke rigtig noget godt. Jeg tror, det næste slide egentlig handler om det, når nu vi er ved det. Jeg kan jo også se, at jeg skal holde mig lidt med tiden her, fordi at det går jo stærkt. Spring bare lidt derover. Den her, det er i virkeligheden, jeg kan med det samme sige, der er ikke noget videnskab i det her. Det er bare mig, der har prøvet at illustrere, hvad det er, jeg egentlig snakker om, når jeg snakker om det her med ledelse. Jeg synes jo, at løft meget nemt bliver til en verdensform, hvis man kan kalde det det. Det er en måde at være til i verden på, og når man bedriver ledelse med løft, så bliver det sådan en verdensform. Og jeg synes, at en verdensform rummer nogle elementer, eller nogle guidelines, eller hvad man nu skal kalde det, som gør, at det i sig selv er inviterende og udvider feltet, så alle bliver klogere. Det er noget af det, der er det fede ved løft i virkeligheden, det er, at alle bliver faktisk klogere af at arbejde på den måde. Og man er meget, man deler meget med hinanden, man er ikke bange for at udforske med hinanden og alle de ting. Og meget af det, der ligger inde i det univers, det gør, at det bliver større og større og større. Og det gør, at medarbejderne vokser og vokser og vokser, og til sidst så har man medarbejdere, som
kommer og siger, kunne vi ikke også gøre sådan her? Og så kan man sige, jo, fedt, afsted med dig. Og så har man pludselig den der organisation, der bevæger sig uden ledelseskraft i virkeligheden, hvor lederen bare er en, ganske vist stadigvæk en vigtig en, men jo i virkeligheden har fået inviteret sin organisation så meget ind, så medarbejderne begynder at skabe organisationen. Og det er jo det fede, fordi så vokser det bare. Og der kan man sige, der er jo organisationer, som stadigvæk kører sådan en mere lineær struktur med meget styring og meget regelfokus, mange retningslinjer, meget kontrol. Og det, jeg oplever, at det formindsker. Og det er svært at arbejde med, hvis man er over i den ene halvdel, hvor man har sådan, at det ikke gerne vil vokse ind over hovedet. Så kan det være svært at være inspirerende. For folk, der er vant til at have så meget styr på det, så er der i hvert fald aldrig noget, der vokser dem over hovedet. Og der er jeg måske heller ikke den rigtige lille i den konstellation, men jeg kan bare se, at jeg synes, man går glip af meget i den type organisationer, fordi at det ikke får lov at fylde det, der er. Man lukker rigtig meget ned egentlig med de regler, den styring, man bedriver. Og det kommer også til at handle om mig. Og magt gør sjældent noget godt, hverken for mennesker eller for opgaver. Så ja, det er jo et personligt synspunkt, og det behøver I ikke at være enige i. Men det er mere for at sige, at jeg synes, det er noget, det løft også kan på den organisatoriske bane. Det er i virkeligheden at være med til at folde organisationer ud, og være med til at folde mennesker ud, og folde opgaver ud, og på den måde berige de løsningsmuligheder, der er. Og det er jo fedt noget. Ja. Det gider vi ikke at snakke om. Det har jeg lige nævnt ganske kort, så den smider vi bare til siden, Jesper. Og så kunne man sige, så kunne vi måske godt sige det her, fordi at nu har jeg snakket rigtig meget, ikke? Og man kan sige, at det her det er måske så tæt, som man kommer på. Hvad vil det sige at arbejde løsningsfokuseret? For man kan jo ikke sige, hvordan det er, uden at tage luften fuldstændig ud af det. Og det er jo i virkeligheden også meget fedt. Der er hele tiden noget at stræbe efter. Der er hele tiden noget, man kan gøre bedre. Der er hele tiden noget, man kan gøre sig mere umage med. Og derfor så tror jeg, at det der med at tro, at man kan sige, nu sidder man i skabet, det kan man ikke. Og på samme måde kan man jo heller ikke lave opskriften på, hvordan man er en løsningsfokuseret medarbejder eller en løsningsfokuseret leder. Men man kan sige, umage, opgavefokus, ydmyghed, målrettighed, det at ture og bevæge sig i feltet, det at ture og bruge sin intuition, og hele tiden også med en intention for øjet. Det tror jeg simpelthen, det er nogle af de parametre, der er. Der er jo meget af det, der bare er sådan, som luft mellem fingrene, eller hvad man kan sige. Men når man er i det, så mærker man tydeligt, når det gør en forskel. Og nogle af jer, der har arbejdet med løft, og det har der jo flere af jer, der har, kan jeg jo se, at vi skulle markere, hvor vi var med det. Kender godt den der fornemmelse af, hvor beruset man næsten kan blive, når man oplever det her med, at det vokser i rummet. At de små greb og de små forandringer netop er med til at skabe noget, der bliver større. Og det er jo enormt sjovt. Altså nu nævnte Sara lige, at vi har arbejdet med noget her i foråret. I det tidlige forår. Det er jo helt vildt fedt, det der med pludselig at være i sådan en sandkasse, hvor det hele bare er lejende nemt, og der fyrer sand og mælende på en. Og der opstår bare muligheder og overvejelser og nye visioner om noget, der må kunne lade sig gøre. Og det er det, jeg synes løft kan. Det er det her med, at selvom opgaven næsten kan tage livet fra en, når man holder fast i, at de små forandringer kan skabe de store forandringer. Når man holder fast i, at alle bud er gode bud, så er der ikke noget, der bremser en andet end den ufærdighed, man selv kan føle. Men så er det jo egentlig bare at smøge ærmerne op og sige, okay, der er en opgave, jeg bliver nødt til at finde ud af at få gaffel i den på en eller anden måde. Så hvordan spørger jeg egentlig det? Hvordan får jeg dem, der er i rummet, til at hjælpe mig med at finde den der fremtid, vi skifter efter? Og det, jeg synes bare, det er så givende at være i det. Så selvom det er stort, og selvom det er svært, og selvom det måske ikke på den måde kan sættes på formen, så er man slet ikke i tvivl om, når det er der. Altså, så mærker man med det samme, at det er der. Sanne havde et spørgsmål, tror jeg. Ja. Hvor blev hun af, Sanne? Det lige lyd til Sanne. Nej. Prøv at tage høretelefonerne af. Eller trække dem ud.
Ja, sig noget. Ej, hvor ærgerligt. Altså, er jeg væk? Ja, der kom du. Jeps. Nå, nu er jeg der. Fedt. Nå, det jeg havde brug for at spørge til, det var sådan det her med din, nu ved du jo godt, jeg arbejder i en familieafdeling, så jeg får lige lyst til at udfordre lidt i forhold til det her, for du ved jo godt, at der er en lovgivning, du ved jo godt, at der er nogle rammer. Jeg har brug for, kan man sige, sådan lige at høre dine tanker om det her med egentlig at arbejde med rammen, lovgivning, strategien i forhold til, at du siger, at medarbejderne egentlig mest udvikler sig, når det er, at der er fri ramme. For altså, man kan sige, der er jo nogle vilkår i en organisation, og du har jo også selv arbejdet i en kommune, så hvordan forholder du dig til den del, altså i forhold til det, du siger? Jamen, du har fuldstændig ret, altså, og jeg tror, forskellen er det der med, at man stiller det foran sig, eller ej. Altså, fordi jeg ved udmærket godt, altså det område, jeg arbejder på, der er også masser af regler, helt det specialiserede område, både på undervisning og på socialområdet, at der er jo tusindvis af regler. Der er masser af lovgivning og alt muligt. For mig handler det bare om, at det er hjælpemidler til at ramme noget, der kan være virksomt for en familie. Det er inden for det univers, vi kan finde noget. Jeg har ikke brug for at stille det op som noget, der indikerer, hvad jeg kan eller ikke kan. Jeg tænker, at jeg ser meget tit, at noget stiller sig til hinder. Altså, at det, når det bliver meget styret og meget regelbesat, så er der nogle selvskabte hindringer, som ikke behøver at være der. Nu siger jeg et meget dårligt eksempel, det er slet ikke for at fornærme nogen. Men for eksempel, så har det altid været slående, når jeg har været på arbejde. Jeg har været et center, hvor der både var familieafsnit, ungeafsnit og PPR. Når klokken den var 4, så var alle i familieafsnittet gået hjem. Så var der kun ungeafsnit og PPR tilbage. Når klokken var 9:30 til 10, så kunne man ikke få fat i en rådgiver, fordi så havde de kaffepause. Altså, og det er nogle elementer af noget, som jeg mener opstår, når man styrer lidt for meget på regler og retningslinjer. Så får man sådan en lønarbejderkultur måske med sig, hvor man som medarbejder holder på sin ret, men vil ikke kalde forældrene ind klokken 6, når de har fået fri fra arbejde, fordi der er man ikke selv på arbejde. Det er sådan noget, jeg aldrig møder i PPR, for eksempel. Altså, der går man på arbejde, man møder opgaverne der, hvor de er, man kommer til de møder, man skal, der hvor man skal. Og sådan ved jeg også, at man arbejder i mange familieafdelinger rundt omkring. Så det er slet ikke for at sige, at det altid er sådan. Det er bare for at sige, at hvis man fokuserer på de regler og de rammer og de styringsredskaber, der bliver brugt til at holde budgetterne for eksempel, så bliver man begrænset i sit råderum. Så hvis man nu bare ved og kender lovgivningen, ved hvad man må og ikke må, så kan man jo stadigvæk sagtens arbejde med løft og give den fuld skrue og fantasere sig ud i alting. Man skal bare vide, at man skal lande et sted, hvor det er lovmedholdeligt og hvor det følger de rammer, man har arbejdet med. Men man behøver ikke at have rammerne og reglerne foran sig, når man gør det. Og det er måske det, der er for mig af forskellen. For det er slet ikke for at sige, at det ikke sker, for det sker jo mange steder. Altså, der er jo også rigtig sjove familieafdelinger rundt omkring. Du var ved at sige noget. Jamen, jeg er helt enig i din betragtning sådan, altså fordi man kan sige, for mig handler det jo også om at slippe der, ligesom Sara også sagde, slip på rammen der, hvor det er muligt at inddrage dem og få dem til at udfolde sig, på den måde skabe energi og glæde i arbejdet, og få dem til at trives i afdelingen, ikke? Altså, så jeg er helt med på din perspektivering, når du lige udfolder den på den her måde. Sara, du havde hånd op. Bare tid til en lille kommentar. Jamen det er fordi, jeg bliver egentlig inspireret af det, du siger, Nette, på den måde, at jeg kan huske, at jeg arbejdede som kontaktperson for nogle unge mennesker på et tidspunkt, og det var egentlig før jeg kendte til løft, og så sagde vi, hvad er det vildeste, du kan forestille dig? Ikke? Og vi var jo faktisk der, hvor vi tænkte, nu kommer sportsvognene, og det gjorde de også, og de store biler og sådan noget, så på den måde, så mirakelspørgsmålet er dets oprindelse i løft egentlig lidt sjovt, fordi at da det ligesom var sportsvognene, og huset var blevet fortalt, at man så skulle til at sige, hvad kunne så være første lille skridt i retning af det, så kom hverdagen ind, så kom det der med at kunne komme op og få i skole og komme til venner og sådan noget, så jeg kunne bare ikke være med at tænke på, at der også Sanne bragt ind, og I snakker om det her med, jamen der er den her begrænsning, men hvis vi på en eller anden mirakeltur kan bringe vores fantasi lidt ud at køre, så er det faktisk ikke sikkert, at vi havner så langt fra reglernes virkelighed, men vi bliver
bliver måske lige præcis det lidt mere kreative, for at kunne løse opgaven på en lige præcis lidt bedre og mulig måde, ikke? Hvor de der begrænsninger, de kommer bare, ikke? Ja. Og hvor jeg også, altså hvor jeg helt ærligt tænker, at det er et ledelsesanliggende. Altså, jeg vil sige, de steder, hvor jeg har mødt afdelinger, hvad enten det er en eller anden slags, som ikke har fungeret særlig godt, så er det oftest en dårlig ledelse. Man kan sige, at inden for PPR-området, som jeg kender rigtig godt, der er jo også rigtig mange medarbejdere, som arbejder ud fra en psykodynamisk tradition, og som arbejder på tolkene og mener, at vi stadigvæk skal lave rådsjagt på børn og sådan noget. Altså, jeg kunne ikke være mere uenig, men man kan sige, det der måske generer mig allermest, det er det der med, hvis man stiller det foran sig. Det kan jo godt være, at det kan være et redskab, men det behøver jo ikke at være et redskab, der skal være et redskab hver gang. Og det behøver heller ikke at være sådan, at det altid er rigtigt, det der kommer ud af det. Og den der ret til at vide det rigtige og fortolke det rigtige, og hvad man kan sige, den kunne jeg rigtig godt tænke mig, at man som leder tør udfordre ved at sætte det hele fri. Inden for mit felt, jeg er jo psykolog af uddannelse, og inden for mit felt, der er jo stadigvæk rigtig meget af sådan noget med, at den dygtige psykolog er hende eller ham, der kan gennemskue alt det der virvar af ting og sager, der er på spil, og lige præcis sætte fingeren på, at det er nok fordi, at man sidder skævt på potten for nu at sige det sådan lidt. Men det er jo virkelig det, der er på spil, ikke? Og min pointe er egentlig bare, at jeg tror, at inden for alle faggrupper og inden for alle systemer, der er der ting, der binder en til noget, der er dårligt, og ting, der frigiver energi til noget, der er godt. Og som leder har man et ansvar for hele tiden at være nysgerrig på, hvad er det, der binder, og hvad er det, der frisætter. Og så tror jeg faktisk, man kan arbejde både med regler og rammer og lovgivning. Og altså ungeområdet synes jeg faktisk er et af de områder, hvor der foregår rigtig mange kreative ting, og hvor man er god til at jonglere med den lovgivning, man nu har, for eksempel, ikke? Og få noget til at ske. Selvom man måske lige i første omgang tænker, at det her det kommer sgu ikke rigtigt til at holde vand, det får vi nok ballade med. Og så viser det sig, at det kan faktisk godt være. Så jeg tror, det der med at være ydmyg over for opgaven, gøre sig umage med det, blive ved med at være opfindsom og nysgerrig og udforskende og alt det her. Og så ture og gå vejen en gang imellem. Ture at være den, der siger, så prøver vi det. Jeg synes, det er sjovt, at vi vil meget gerne køre klagesager på bevillinger, vi giver, hvor vi giver afslag, for eksempel. Så vil vi gerne have Ankestyrelsens vejledning på, har vi nu ramt niveauet rigtigt. Vi kunne også gøre den anden vej, altså vi kunne lave en sag på noget, hvor vi vidste, at vi var langt ud over kanten, og så kunne vi se, hvor langt ned ad stigen ville Ankestyrelsen så trække os alligevel bag, når vi så fik at vide, at det kunne vi ikke gøre. Altså det der mod til at udfordre både lovgivning og alt muligt andet, uden at vi skal være ikke lovmedholdelige, for selvfølgelig skal vi være det. Men det er jo det der med igen at fokusere på opgaven, og ikke på rammerne og reglerne og retningslinjerne. Fokusere på opgaven, og så prøve at finde alle de smuthuller eller veje, eller steder, hvor vi kan finde ressourcer eller noget, der kan gavne, at vi finder en løsning, som er bedre for den familie eller for det barn. Eller det. Jeg tror, det er det, der ligger mig meget på sinde. Med de ord, så vil jeg bare lige sige, at den er 2002. Og jeg ved, at vi kan bruge meget mere tid på det her. Så det ved jeg ikke, det kunne være, man skulle invitere Annette ind til en anden dag. Men jeg ved også, at I har en lang arbejdsdag bag jer, og det er aften. Det her det bliver optaget. Jeg skal nok sende jer en mail, når optagelsen er på. Lyden har været lidt dårlig. Jeg prøver at se, om der kan komme undertekster på, bare så man får det hele med. Det vil være rart, for det er nogle super vigtige ting, der bliver sagt. Altså rigtig spændende og rigtig inspirerende. Og jeg tænker, Jesper, at jeg kan også sende sejsen til dig, hvis du har alle adresserne. Du har jo sendt linket ud til ja. Hvis du gerne vil dele dem, så tror jeg, at folk gerne vil have dem til at kunne gense dem. Ja, jeg starter lige på det udgave. Så... Ja, og så synes jeg jo godt som sådan en lille afslutning. Jeg plejer jo altid at sige, there's no such thing as a free lunch. Så jeg vil være nysgerrig på, hvad tager du med dig? Jeg, der har siddet og hørt på Annette nu, og selvfølgelig også givet nogle kommentarer. Hvad tager du med dig for den her time, som du egentlig synes er interessant? Og hvad er at tænke videre over, eller måske ovenikøbet af noget, du har lyst til at prøve af? Ja, Christian? Ja, jeg har to ting.
Den ene, det var den der med, at når man nu har nogle medarbejdere, som er sådan lidt vanskelige og besværlige, vi ikke vil med på rejsen, det der med at invitere dem ind, deres perspektiv, det kunne jeg bare rigtig godt lide. Altså tage dem højtideligt. Og det er nemlig en vej til at få dem med på bogen, til for at sige, jamen de er bare stået helt af, de vil ikke på toget og så videre. Det var rigtig godt. Det andet jeg tager med, det er det her med din model der med, jeg har en, ja, hvor var den der? Hvor blev min her model der? Jo, der var den, ja. Det var den, du havde værnsform og styringsform. Og den der styringsform der, som jeg sidder og tænker på, det er, altså den er jo helt umoderne. Fuldstændig. Den hører jo fortiden til. Det er jo sådan en bureaukratisk model. Men desværre er meget ledelsesdag drevet over den model. Og det handler også lidt om mennesker, at over i den model, der kan vi komme i kontrol. Og over i din værnsmodel, der skal vi slippe kontrol. Yeah. Jeg synes, det var super godt stillet op det der, fordi det handler om værnsform. Yeah. Og så kan det sidste, jeg vil sige, det er, jeg kan godt lide din måde, du tænker ledelse på. Altså det der med at bringe dig selv i spil, det der med at være nysgerrig på tingene, gå ind og se, hvad der er muligt og så videre. Det kan jeg rigtig godt lide. Punktum. Tak. Ja. Hvad siger I andre? Hvad tager I med? Ja. Jamen, jeg kan da godt komme med et besøg. Jeg er måske lidt fejlkastet til det her oplæg, fordi jeg er ikke leder. Det kunne måske komme på tale en gang, men jeg er medarbejder i en PPR-organisation, og kan vel lige så godt spille med åbne kort. Annette har været min leder engang, og det var jeg meget begejstret for at få kendskab til løft i den forbindelse. Så jeg har både prøvet at arbejde med en ledelse, der arbejder med løften, men også med en ledelse, der ikke gør. Ikke noget i hvert fald sådan officielt. Og der er den lidt omvendt af den, der lige blev beskrevet før, fordi det var, hvordan får jeg medarbejdere med på den her rejse. Jeg er sådan ude i den omvendte i forhold til, hvordan kunne jeg få spredt budskabet nedefra i forhold til gode erfaringer og fortællinger omkring, hvad er det kan det her. Så det giver mig bare blod på tanden til at blive ved med det i den position, jeg nu engang har som medarbejder. Jeg kan blive endelig ved med det. Tak, Julie. Altså, ja, det er jo de samme små skridt, det er de samme små greb, eller hvad man kan sige. Som leder er der ikke nogen genvej, og som medarbejder er der heller ikke. Men du kan også udfordre, hver gang du får en opgave for at vide, nu er det klart, du skal have den, fordi du er nummer først i byen, eller sådan noget, ikke? Jamen, så kan man sige, jeg tror altså, Johanne er meget bedre til den opgave, end jeg er. Så kunne vi ikke give den til Johanne. Altså, man kan bare blive ved med at udfordre det også som medarbejder. Og så tænker jeg, så kan man jo godt så invitere sin ledelse til måske noget kompetenceudvikling i den boldgade. Og der jeg er i fuld gang. Det er ikke fordi, vi skal lave det til en lang runde. Måske lige høre et par input videre. Hvad tager du med dig? Så? Jamen, mange ting, Annette, men en af de ting, jeg lige sådan hæftede mig ved i dag, som jeg synes er meget fedt, og som jeg godt kunne tænke mig at folde mere ud sammen med dig, det er det her med, altså som du siger hele tiden, at fra start af, vi er her for opgavens skyld. Og jeg kan egentlig godt lide, altså det er jo det her med, som du har også talt om mange gange, hvordan er vilkåret eller ledelsesrummet matchende med løft, og det her med at have fokus på opgaven, matcher bare på en eller anden måde rigtig fedt det her med den foretrukne fremtid, for at få de der perspektiver ind der, ikke? Så hvordan kan man gøre det endnu mere arbejdsmuligt at arbejde med løft med fokus på opgaven som den foretrukne fremtid for det vi gør, altså når vi er flere med forskellige perspektiver, det synes jeg er evigt spændende. Tak. En sidste. Jamen, jeg vil da også godt sige lidt. Jeg synes også, jeg har taget mange ting med mig, både sådan i forhold til mit personlige lederskab, hvor jeg synes, at du er kommet med mange bidrag ind i, kan man sige, de værdier, som jeg egentlig også selv bygger mit lederskab på. Men jeg synes også, at jeg har også fået nogle konkrete
inspiration til, hvordan jeg kan gå videre. Vi skal i gang med en kæmpe forandringsproces på vores udførerområde i forhold til det her, når jeg får tilpasset indsatserne til målgruppen og til den behov, der er kommet med den stigende ekspert efterspørgsel og stigende diagnosesamfund, som vi nu engang er i, kalder på nogle andre ting. Og der kan man sige, særligt det her, hvor jeg tror nogle gange, at når man bliver så målbevidst, at man egentlig ikke får snakket om visionen, og hvad er det egentlig, vi vil, at lige at gå de der skridt igennem, som du sagde, det tænker det er noget af det, som jeg tænker i vores proces, vi lige skal gå tilbage til. Altså den ønskede fremtid, hvor er det, vi vil hen? Ikke? Altså at få defineret den i fællesskab, også i den her kontekst, at det vil jeg til med at arbejde videre med. Ja. Udover alle de andre mange kloge ting, du sagde. Og så kan man jo sige, at nu kalder jeg det jo så, med løft skal land bygges. Og det var egentlig ikke helt tilfældigt, fordi man kunne jo ønske, at man arbejdede lidt mere med løft i Folketinget også. Altså, det tror jeg godt, det gad jeg godt at give et skud, hvis man kunne få lov til det. Men det er jo, som du siger, der er nogle rammer og nogle retningslinjer og nogle ting omkring os, som indimellem gør det til en lidt sværere vej for os at få udviklet på noget af det her. Fordi at det, der kommer derfra, ikke altid er særlig løsningsorienteret eller særlig befordrende for at få borgerne tættere på at være med i løsningen af deres egen. Så ja, det bliver det næste, du skal lave, Jesper. Det er noget... Jamen, det er allerede i gang, kan jeg sige. Om det er super. Den studiegruppe, jeg har været med i, der var det faktisk, da Susanne Burgstaller har arbejdet med det østrigske parlament, og Marika Tamait har arbejdet med det finske parlament, faktisk. Og Jonas Wales har også været oppe i det svenske parlament, så der ligger noget erfaring der, når man på det helt høje plan prøver at få dem til at tænke, selvfølgelig inden for den givende demokratiske ramme, hvordan man gør det. Og bare lige sige til konferencen, der er flere navne på vej, programmet er slet ikke færdigt endnu. Mette Frederiksen. Ej, det tror jeg ikke lige. Jeg tror, hun er en top-type. Men tusind tak, Annette. Jeg har i baggrunden 2 børn, jeg har bestukket til at være stille. Den holder ikke længere, nu skal de i seng. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi du gad at være med her, og tak fordi vi måtte optage det. Og dele det, så kan man jo gense det, og jeg sørger for, at slidesene kommer ud, når du lige har ryddet op i dem, du ikke viste, så vi ikke forvirrer folk. Ja. Så skal jeg nok sørge for, at de får det. Det er super. Og jeg siger også tak, det har været, altså jeg synes jo hver gang man er sammen med nogen, der bare har en snert af interesse ind i løft, så er det jo bare, det er bare en gave. Det er sjovt at være sammen med andre, der har den her svaghed, eller hvad man skal kalde det. Så tusind tak, fordi I vil være med.